This is sweetie. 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 Hej dig. Hvad så, Susan? Du er så smuk, hva'? Det må jeg nok sige. Du kan rigtig lide at se nu. Er politibetjent? Du er en politibetjent. Så. Så spiser vi. Ja, det der buffet i dag. Ja. Det synes jeg er udmærket. Hold nu op, far, drenge. Smups. Så stopper vi. Jeg tror faktisk, det var Nibon. Var det det? Laver lige et video til Lorena også. Jeg har lige filmet Sweetie. Okay. Ja, det kan hun bedre at se. Ja. Hold op, hvor er en god nogen, vel det her, hva'? Hvor de kan knæse. Hvad? Nam. Så. Lille. Dem kan han sgu godt lide, Reni. Han går bare æder. Ja. Så er vi nok ikke så dårlige, om vi spiser sin mad. Reni eller Sultan, han gider ikke at spise dem. Han går bare lidt rundt og lugter til dem, og... nej, han gider ikke at spise dem. Prøv at høre. Gummi, klaske. Ja, gummi. Bonnie der, den store mørke, hun fik salget her sidst på Bernerudstillingen. Ja. Ja. 14 måneder. Det er fandme hjorten, det er. Ja. Det er altså hjorten. Det er det også. Ja, det er det. Hey, fuck. Skønt hoved. Hvad er der med dig, du? Jeg har lært, at de ikke knurrer over maden. Ja, okay. Jeg har ledet med dem bare. Ja, så det er det okay. Hun smiser, han sagde til mig, at jeg fik hende. Det er bare vent, om 2 år, så er hun dronning derhjemme. Ja. Hun er pisse bange for bæren. Ja. De er også lærer, fordi de holder ikke op. Nej, de går bare på. De bliver ved at gå på, selvom de ligger på ryggen. Normalt de er vant til, når de sover og underkaster sig, så siger den anden, om det er fint, nu har du forstået. Ja. Gør de jo ikke. De fortsætter fandme, til den ligger stille. Er det en gamle Mercadine? Det er også fint. Ja. Det er søsteren til den anden. Den anden er bare numse, den holder sig lidt bedre. Ja. Mercadine, hun ser lidt brugt ud efterhånden. Er det Mercadine, der går derovre, hva'? Nej, Mercadine er henne ved trappen der for neden. Nå, hvem er det så? Og så er den næste, der går med bare numse. Jamen, hende, der står over ved bussen der nu. Det er Latoya. Nå, ja. Den tykke der. Ja. Ja, det tror jeg. Jeg tænker vel, har vi lige parret. Ja. Jeg har konstateret drægten. Ja. Og så har jeg parret Cerise, det kan du af. Og Jokke er parret. Hun er lige på. Hun er 3 uger henne. Ja. Cerise er lige kommet hjem i sidste uge her. 3 uger. Ja. Er de sådan parret nogle gange samtidig? 14 dage med hver en weekend 3 gange. Til Polen. Hun er kommet efter den uge her, så kan hun lige nå at komme den 4. hver anden weekend. Ja. Så skal vi ned og se på Valpe, hva'? Hun er altså ikke kommet. Det glæder mig til. Ja. Så bliver der noget Hej. at se til.
Linja. Tænker, ja, det er de 3 gravide her. Ja, de 2 er parret med en kanadisk kanhund. Okay. Og hun er parret med en japansk kanhund. Ja, ej, hvor spændende. Hey, stop. Så. Og så ham, der har blod. Ja, nye kombinationer, ikke? Ja. Og ham, der har japaneren der, han er også japaner, ikke? Ja, han er jo faktisk kun en pæn god til det. Ja. Han ville have en mand. Gør du. Fordi da jeg kom ned med den 3. tæve, som var sådan nogle pænt store som hans tæver, så begyndte hun jo at kunne jeg få lov at købe en, siger hun. Så et par dage efter, så fik jeg en mail fra hende, og ham, der havde hotellet, oprettet hotel der i Japan, han ville så også gerne have en. Ja. Linja. Så var jeg så nødt til at sige til hende, det så. Hun fandt ikke klander, så ser jeg ikke noget. Det er rimelig hurtigt overstået, hva'? Jamen, det er jo det, det er, og det er det ikke med det, så det er de andre, vel? Så jeg tænker, altså, jeg eksporterer generelt lidt uden for Europa. Jeg eksporterer til nogle, jeg kender, og der er nogle, jeg kender godt, jeg kender dem. Og så ved jeg, at han har en hjemmeside. Han har haft en afdeling både i USA og i Japan. Ja, han er virkelig sjov menneske, ikke? Okay. Ganske skægt, kan jeg til at leve ham til. Altså, og der er flere af de billeder, han har af dem, hvor han står med dem, ikke? De står med halen op mod benene og kigger sådan her på ham, ikke? Ja, jeg sendte det 4 billeder, så jeg ved, at den har jeg altså fundet en del af